Hey, hvis du vil se, hvordan man laver sådan en her chokoladekage, så kig med og se, hvad du skal bruge. Du skal bruge 600 gram hvedemel, 1,5 deciliter olie, 450 gram sukker, 3 æg, 75 gram kakao, 3 teske natron og 1 teske vaniljesukker og 7,5 deciliter kernemælk. Og olien op i skålen og røre det sammen. Så skal du tage æggene op i skålen et ad gangen og piske det sammen. Nu skal du tage resten og hælde det op i en si og sige det ned i skålen med vores lidt afbladede skummende æggemasse-agtigt noget. Sådan. Så har jeg puttet det hele op i skålen, og nu er jeg klar til at piske. Det er pisket, og du kan selv bestemme, om du vil putte det op i muffinforme eller en bradepande. Jeg putter det bare op i en bradepande. Nu har jeg sat den i ovnen. Den skal stå der i 40-50 minutter i en 200 grader forvarmet ovn. Her har du så det færdige resultat af chokoladekagen, som er bagt. Du bestemmer selv, om du vil putte noget glasur på eller noget flormelis, du drysser over. God appetit!